tungt videnskabeligt, jeg vil lave nu. Så kommer vi bare aldrig med i løbets hule. En hockey stik, vi har lavet. Er Bærs kommet? Fedt, mand! Det er jo ikke Patagonia, det der. Det skulle være Patagonia, men... For mig at meditere og have en vest på, det er sådan to sider samme sag. Man er bare mere zen, og man er bare mere til stede i øjeblikket. Så når man så finder ud af, at man er kommet afsted uden vesten, så bliver jeg sådan helt... Så hvis jeg har været sådan lidt stresset, så er det bare derfor. Nu skal vi ind og tale med Balder fra Plato Science og se, om hvad han er gang i. Jeg har ikke set ham noget tid, men jeg har helt sikkert noget klogt at sige til ham. Ved du, om man må filme herinde? Der er ikke nogen, der har sagt det fra, hvad man skal gøre. Bjarne, han er jo en dygtig iværksætter. Lad os se, hvad for nogle forretninger han fokuserer på. Om han stadigvæk har gang i spilindustrien, eller han laver noget andet. Hej, Bjarne. Hej. Hej, godt at se dig. Ja, velkommen til. Tak for det. Det er det nye headset. Ja, ja. Ja, cool. Nu skal vi ind og kigge på det. Ja, lad os gøre det. Fedt for det. Du bad om at komme, så jeg tænkte, det var fedt lige at høre, hvad det er, at I havde en ny strategi, og hvad det er, I gang i. Ja, det er simpelthen så meget godt net. Det er jeg glad for. Dig, ja, fedt, ja. Så laver vi de her hjernestimuleringshandsets. Jeg arbejder med medicinsk brug. Sin sidste møde, så er projektet faktisk gået rigtig godt. Altså, det er ikke tit, jeg mødes med store og koncise. Vi faktisk har gjort det bedre end planlagt. Altså, jeg gik jo ret meget ind i det også, fordi det var lidt dernede. Det var gamingmarkedet og det forbrugermarkedet, så det er I slet ikke på længere. Nej. Det er blevet rigtig svært at lave det som en sådan fun gadget. Det vi gør nu, det er, at vi leverer devicen til lægen, så bruger det med ham til hans patienter. Så det er sådan set en ret fed pivot fra noget meget kommercielt over til noget medicinsk og måske meget mere tungt videnskabeligt, det vi laver nu. Så kommer vi bare aldrig med at leve en smule. Altså jeg synes jo ligesom, hvis man tager om, hvad er en startup-succes, så synes jeg, at det ultimative, det må jo være at komme i leve en smule. Det er faktisk håbet med den her. Og nu når du siger medicin, tror jeg bare ikke, at vi kommer derind. Det vi har startet selskabet for, er jo at prøve at hjælpe så mange mennesker som muligt. Så det du siger, det er, at det virker, men det er ikke tidligt. Ja, nu var det faktisk sidst. Ja, rigtigt. Fedt sommerhus, eller er det sådan der lad? Ja, det vil jeg nok gerne. Hvem kom med? Så kan man måske køre over firmaet. Vi kører det torsdag og fredag, og så laver vi et møde ind, og så kan firmaet betale. Det lyder sgu da meget om det. Jeg tror sgu da bare, at jeg finder, hvornår skulle der besked? Fordi så kunne jeg lige tjekke med flybilletter og sådan nogle ting, om der var noget. Nå, men jeg vil lige tilbage. Hej. Bare lige et sekund, der var lige noget vigtigt børsnotering der. Vi skal... Så er jeg igen. Ja. Det er ude af investering nu, eller hvad skal I have? Lige nu behøver vi faktisk ikke penge. Det er så bare tænker, at det er noget mere kunstig intelligens. Okay. Vi giver hockeystik. Jeg synes, det er en dejlig hockeystik, du har, men kunne vi måske lave den lidt? Altså, hockeystik her, kunne vi ikke lave den? Tænker jeg. Jo, selvfølgelig. Det ville være meget fint. Bare lave den? Ja. Jeg føler, du taler bare med ærligt, ikke? Og jeg synes bare, med barnet, jeg føler, at det er sådan, du ikke er sådan helt ind i den. Altså, du skal sådan, at du... Står du mener? Altså... Det er bare noget, der kommer af sig selv. Ja. Jeg vil jo meget gerne. Så er du godt. Ja. Og jeg har jo også brugt 10 år og en PhD og ret meget med opstarting og tænker på det, så... Er det da ikke for CBS, vel? Nej. Det er måske det, jeg tænker, at det har været anderledes. Altså, hvor den fra? Hvor du tager en PhD? Ja, det er 2. Det er 2. Flat kurve CBS. Jeg er meget positiv over, og jeg synes, I er kommet ekstremt langt. Der er en lille hockeystik, og så er der selvfølgelig det der med, at jeg nok må se øjnene, at vi jo ikke kommer løbet smule. Tak for det. Jamen, 7.000 tak. Super god input. Hvordan gik det? Det gik jo bedre end forventet. Det går jeg godt på sin vis. Men jeg synes jo, det kunne gå meget bedre. Men jeg tror, at Valder han fik meget med, og at han lærte noget, og det er også det vigtigste for mig. Hvordan synes du, folk tager imod din hjælp? Rigtig, rigtig godt. De ved jo inderst inde godt, at jeg ved bedst. Og derfor så det føles det bare naturligt for dem at tage imod, når jeg ligesom kommer med al den her indsigt. Det var en fed dag, jeg lige kørte hjem. Det var fedt, du var med på den her del af dagen. Og dagen er jo først rigtig startet for mig, kan du sige, fordi nu skal jeg hjem og poste noget mere og snakke med nogle flere startups. Det er Nikolaj. Hvad så? Nikolaj, er du der? Hej, Hans Henrik. Hvad godt og godt? Nu skal du høre. Han kommet? Er Bærs kommet? Han er kommet. Den er lige landet, og jeg er ikke engang selv ude at se den. Det er nu, Nicolaj. Er det nu? 585 heste. Nej. Fedt, mand. Det vil jeg bare sige, det er... Vi ses om 5 minutter. Fedt, jeg kommer nu. Altså, det bliver sjovt. Jeg kommer.
Nu skal du høre, jeg skal på arbejde nu. Det har været en fornøjelse at give dig et indblik i min hverdag, men jeg har simpelthen travlt. Jeg bliver nødt til at sætte dig af her. Du kan ikke sætte mig her. Jo, det er Værbroparken. Det er et godt sted, og der er en bus et eller andet sted, og de kommer flere gange i døgnet. Det var ligesom, det var det, Peter. Ja, men du finder selv hjem, ikke? Ja, jeg kunne lige tage afholdet med os, fordi det har jeg sgu ikke lige. Ja, men ja. Okay. Ja, jamen. Og så brugte jeg flere timer sammen med ham journalisten, og han fattede ingenting. Og det er der, hvor jeg vil godt pointere, at vi viste sagen, at vi fortjente det. Det her, det er jette noget om. Det er en hård arbejdsdag. Sådan er det. Og det er bare at sige, der kommer jo... Der er nogen, der skal gøre det her. Ja, jeg var ved at skide på sig. Fedt. Tak for det. Måske et dag.